Som YouTuber går man igennem på en måde en slags identitetskrise, når man begynder at producere sine videoer. Man prøver at finde ud af, hvad for en slags entertainer man gerne vil kende som, og et eller andet sted, hvordan ens video skal være produceret. Den bedste måde, man opbygger sin identitet på, er at kigge på andre YouTuber. Kigge på, hvordan de opfører sig, snakker, redigerer deres videoer osv. Det er meget samme snak som den udvikling, vi foretager os i virkeligheden som teenager. Og sikkert noget af, at nogen måske går igennem lige nu. Og jeg er næsten sikker på, at der er også nogen, som sidder lidt ligesom mig, som allerede har været igennem det og ved bare en lille smule af, hvad det er, jeg snakker om. Så hvad betyder det at have en YouTube-identitet? Jo mere eller mindre, så lyder det som det er. Det er vores figur, vores karakter, vi bygger op med catchphrases og udtryk. Måden vi spiller og optager og snakker på. Men nu hvor vi har et eller andet sted har fået sat det på plads, og vi alle sammen ved, hvad det er, vi snakker om, så kan jeg faktisk begynde på det rigtige emne. Serie. En ting er at få noget af sin stil fra forskellige YouTubere, og så man skaber sin egen originale stil. En anden er decideret at efterligne YouTuber. Hvad mener jeg med efterligne? Jo, et godt eksempel vil nok være en række FIFA-YouTubers, jeg har set for nylig. Jeg vil ikke rigtig nævne nogen navne, men hvis det er, man søger dansk FIFA på YouTube, så vil du komme forbi en række forskellige kanaler, som hvis det er, at du undgår de alt for store, såsom Mr. Forcing, som begynder et eller andet sted at fremvise et form for pattern. Fordi når jeg kigger på de her forskellige drenge, så kan jeg ikke lade være med at tænke KSI Junior. Alt fra banner, thumbnail, redigering, baggrundsmusik og deres quote-unquote humor. Men inden vi kommer ud med, de ser bare op til ham, argumentet, så vil jeg gerne lige sætte noget på plads. Jeg er sikker på, at der er nogle af dem, der efterligner bare fordi de ser op til personen. Men den anden del, så tror jeg sgu også, at der er nogen, der sidder bare efterligner mere på bilag, så de kan blive en dansk version af KSI og andre FIFA-YouTubers og få deres lille bid af fame. Det synes jeg i hvert fald. I kan kommentere nede i kommentarfeltet, hvad I selv synes, om I er enige eller uenige med den. Noget andet, jeg har lagt mærke til, som er begyndt at ske og være en form for trend på dansk YouTube, og faktisk ved at være noget, der er sket for allerede noget tid siden, det er danske YouTuber, der begynder at lave danske versioner af populære engelsktalende YouTubers serier. Igen uden at nævne navn, da det her ikke er en video dedikeret til at skulle angribe specifikke personer, så vil jeg, ja, så vil nok nogle eksempler være en fyr, som laver Songs in Real Life for dansk, har jeg set, med dansk titel, uden at give credits til den originale kreatør. Eller jeg kan huske, jeg lavede en commentary for et stykke tid siden, hvor jeg snakkede om en, der havde begyndt at lave en dansk version af You Grandma Sucks. Og jeg ved ikke rigtig, hvad det er, jeg synes om det. Nogle mennesker vil nok være ligeglade, da de bare ser det som mere sjov af det, de kender fra engelsktalende versioner. Eller så er der måske nogen lidt ligesom mig, som ser lidt ned på det. Og hvorfor er der måske nogen, der spørger? Jo, det er fordi som YouTuber, og med det mener jeg ikke, at have en YouTube, hvor man faktisk at lave videoer og prøve at producere relevant content til sine viewers. Det ser man lidt ned på det, da nogle af os ser det som en dovenhed og mangel på kreativitet. At man ikke er i stand til at finde på sit eget koncept, uden at skulle tage andre serier. Og igen, så synes jeg, at nu, at inden I begynder på, hvad du laver, og heller ikke dit eget koncept, argumentet, så synes jeg, at vi skal have noget på det rene. En ting er at lave en video på en videotype, som er f.eks. en let's play, en vlog, eller i mit tilfælde en commentary. En anden ting det er at begynde at lave full-fledged serier fra andre YouTubers. Det vil svare til, at jeg begyndte at lave en dansk version af jeg. Så også kaldt den IGSJJ. I går spurgte jeg jer. Igen en videotype for Jack Films. Men nu er det, mine damer og herrer. Så det her slutningen af min commentary. Hvis du kunne lide den, så smid lidt like. Sammen en kommentar med dine tanker, eller bare noget, du gerne vil sige. Hvis du ikke kunne lide videoen, så giv mig et dislike. Og hvis du vil være en good guy, så smid lige en kommentar med grunden for disliket. Men ud over det, så er det bare Christian, så sign ud. Tak fordi I så med. Og vi ses.